Qinnersinissatsinnet ullut marluinnaangorpat Hvem bliver den nye naalakers, og hvem vil komme til at nærme sig for at kunne samarbejde? Så i aften har vi så ikke politikere, men dem, der gør sig tanker og har indsigt. Vi har Anna Pausen, Ingeborg Petersen og Daniel Thorlausen. I har hver især jeres baggrund. Hvad er der sket her den sidste uges tid? Daniel Thorlausen. Ja, vi kan jo selvfølgelig se på vælgerundersøgelsen fra Opinion. Og det var så fredags, og i dag har der været en ny fra AG. Vi kan måske lige kigge på den her på skærmen. Vi skal lige vente, så kan vi se, hvordan det ser ud i dag. Der har været 2 vælgerundersøgelser i november måned. I kan se tallene her. Og hvis vi kigger på IA og Siumut, så kan vi se, at Siumut er på vej frem, hvor IA er på vej tilbage. I denne undersøgelse mener jeg, at der er 2 ting, man skal bemærke. Partiet Naleraq er rimelig fast på de procenter. Og Siumut er gået frem med 2% ifølge det her skema. Hvilket betyder, at ud af de 4%, som IA taber, må de 2% formentlig være gået til Demokraterne og 2% til Siumut. Og den her undersøgelse har jo ikke denne her uge med i den forstand, fordi det er ikke med. Og disse emner, der har været oppe i valgdebatten omkring økonomien, har uden tvivl en påvirkning på valgets resultat og vælgernes afgørelse. Vi har jo vidst, at også så sent som i dag, at den økonomiske situation er meget sårbar. Og også fordi man har ventet meget længe med at fremlægge det for vælgerne, hvordan landskassens situation er pt. Ja, Finanser har fremlagt resultatet for det sidste kvartal. Der har været budgetteret et plus på 20 millioner, og nu er der omkring 280 millioner. Omkring 300 millioner mangler der, er der en manko på. Det vil være underligt, hvis denne oplysning ikke kommer til at virke på valget på fredag. Det er en kæmpe forskel fra budgettet og til det resultat, som vi kender nu. Vi ved, at vi er i en vanskelig økonomisk situation, så derfor er det utrolig vigtigt, at man i budgetlægningen og i opfølgningen af budgetterne holder nøje øje med de udsving, der kan være mere end nogensinde. På samme måde er det med kommunerne. Den her fejl eller den her misbedømmelse af budgettet
og samfundets finanser er ikke på rette plads. Hvem tror I efter valget på fredag vil smile til hinanden og snakke sammen? Jeg ved ikke, om de ligefrem smiler til hinanden i øjeblikket. For eksempel under vælgermødet her forleden på GU nu, var det lidt bemærkelsesværdigt, at Sara Olsvig som formand fremsatte nogle punkter, som hun overdrog Kim Kielsen. Men som jeg bedømmer det, så er de stadigvæk et godt stykke fra hinanden. De snakker pænt om det, men man kan høre på de debatter, vi har været vidne til, at de ikke er helt på bølgelængde. Omkring økonomien, så kan vi jo se, at der er noget der virkelig er værd at pege fingre af. Og jeg regner med, at det også vil have indvirkning på vælgernes stemmer på fredag. Ifølge de vælgerundersøgelser, som vi har hidtil, og hvis parti så får det valg, som det tyder på, så får de også deres indflydelse gjort gældende. Og hvem har lyst, det vil vise sig, til at samarbejde med den? Vi kan jo se, hvorledes de kandidater har ageret under valgkampen. Facebook er også blevet en stor del af valgkampen. Hvis vi kigger på Kim Kielsen og hans Facebook-profil, og Hans Enoksen har også været inde på det, og Kim viser meget gerne, at han er grønlænder, han er fisker, han går på jagt, han har været politimand, han er en rigtig mand at kigge på, og han er sådan opfører han sig overfor os. Men når vi hører ham til vælgerne, så er han afdæmpet, stille og rolig. En gang imellem, så kan han godt hæve stemmen. Det har jeg bemærket, at han han henvender sig direkte til vælgerne under de vælgermøder. Jeg kan måske sammenligne det med præsidentvalget i USA. Vi håber selvfølgelig, at vi på et eller andet tidspunkt, at Sara eller Kim, hvem det nu måtte være, vil være i stand til ligefrem at gå ned til den, der stiller et spørgsmål, som Clinton har været rigtig god til i sin tid, og snakke og svare vedkommende direkte. Kim Kielsen har som regel en blå anorak på. Vi skal også, man bemærker også, at Sara og Kim, når de står over for hinanden, er rimelig flinke over for hinanden. Jeg tror, alle har bemærket det. Der er ikke nogen onde blikke mellem de to. Og de kigger på hinanden. De kigger på hinanden, når de snakker til hinanden, og deres kropssprog viser også, at det måske er samarbejdsvillige. Måske er kvinder og mænd forskellige på det, i forhold til kropssprog. Men ja, det er rigtigt, at det er værd at bemærke på Facebook-profilen, at dette har været nævnt mange gange.
blandt andet, at Sara Olsvig har den der attitude, hvor hun vender sig direkte mod Kim Kielsen, og for at anmode, for at tale om fremtidigt samarbejde, hvor Kim Kielsen mere holder sig lidt tilbage. Og vi så jo også det der indslag, hvor der var en kandidat, der tog en paryk på, en farvestrålende paryk på. Er det første gang, vi har set det? Jamen, hvad er det, der tæller? Og hvad er det, man siger? Det er det, der tæller. Vi ved jo også, at der er en politikerlede, som efterfører alle de ting, der er sket. Hvor folkevalgte opfører sig som små klovne i Manesien. Hvem ser ud til at mene disse, hvem snakker højere og hurtigere end andre, og hvem har den her mere rolige indgang til debatten. Anda Uldum kan vi tage som eksempel. Ved vi, at han fra talerstolen i Inatsisartut også har været lidt inddraget lidt humor i sine bemærkninger. Det er jo ikke alle, der kan tåle det. Og han bruger også det der med at tælle, fordi han mangler en finger. Han bruger sin hånd til, som han viser frem. Og det lægger man uden tvivl mærke til i tv. Men hvis man er imod, så er det måske lige et lille nummer for meget, at han bruger det trick der med sine manglende fingre. De såkaldte liberale, demokraterne og Inatsisartut, hvilken forskel er der på dem? Det mener jeg, at vi har større vidsthed for under denne valgkamp. Parti Inuit kan vi også se har et ret stort hul til de andre venstreorienterede partier. Der er klare forskel mellem de forskellige partier, men vi kender de gamle partier ret godt efterhånden, men vi kigger jo på nye partier, Parti Naleraq, Parti Inuit, og det er nok dem, vi sådan prøver at lægge mest mærke til. Du mener med andre ord, at man generelt er tilfreds med den debatform, som de også repræsenterer. Ja, det mener jeg. Vi diskuterer partierne enkeltvis nu. Vi starter med Naleraq. Og det ser ud til, at Parti Naleraq kommer til at være tunge på vægtskålen i forbindelse med dannelse af Naalakkersuisut. Hvordan synes du, at det går med Parti Naleraq, Naja? Jeg synes, det går fint med dem. De er sådan nogenlunde stabile ved opinionsundersøgelser. Og en af de ting, man også skal lægge mærke til, er, hvordan de opfører sig. De er rolige under valgdebatterne, og i forbindelse med deres optræden er de i forhold til andre. I betragtning af deres værktøjer og deres manglende økonomiske midler, så har de tid og afslappet stil, når de optræder.
Man kan lægge mærke til, at der under valgdebatten gentages, at der skal laves undersøgelser. Har Parti Nadaraq en konkret politik? Jeg har lagt mærke til, at de mest henvender sig til de mindre bemidlede, og at de ønsker, at de søger, at de mindre bemidlede skal have en organiseret ordning, og de sætter også spørgsmålstegn ved, om hvorvidt vi skal blive ved med at tilkalde udefra, i og med, at der er mange arbejdsløse grønlændere. I forhold til andre Parti Nadaraq, har de ikke udgivet noget på tryk, men i forbindelse med deres snak og deres optræden udadtil, at det tydeligt, hvem de henvender sig til, og hvem de... Inuaq Petrusen, tror du, at Parti Nadaraq kan optage nogle menneskers opmærksomhed? Der er nogen, der siger, at værdier uddeles ifølge Nadaraq, og Parti Nadaraq udtrykker også deres værdier meget tydeligt. Men det er også svært at definere værdier om, hvordan man opnår dem, hvordan man når dem. Og hvis det handler om økonomi, så kan man komme med et mere konkret eksempel på, hvor man skal hente disse økonomiske midler fra. Men sådan nogle som værdier er meget svære at konkretisere. Det at Parti Nadaraq, tror du, at Parti Nadaraq vil få en afgørende rolle i forbindelse med dannelsen af Naalakkersuisut? Ja, lad os lige sige, at der i forbindelse med opinionsundersøgelser, ifølge dem, så er det 3 partier, der skal samarbejde. Inuit Ataqatigiit og Siumut kan lave danne regering, men resten af dem skal bestå af 3 partier, hvis der skal dannes koalition. Og det er også bemærkelsesværdigt, at det man også skal lægge mærke til, det er jo, at Nadaraq blev jo etableret som et oppositionsparti mod Siumut. Eller, ja. Hans Enoksen fortæller jo også, påpeger jo også, og er meget imod det, som Siumut har gjort, og det er ikke noget overraskende noget. Altså, hvis Parti Nadaraq skal have Siumuts vælger, så er det nødt til at gøre det på den måde. Og Hans Enoksen er bevidst om, at han skal tage vælger fra Siumut. Derfor er de under valgkampen bemærkelsesværdigt. Så tager de sætter det Siumut på dagsordenen og opponerer mod dem. Men der er også nogle punkter, hvor de er meget enige, for eksempel med hensyn til deres budskaber om fiskeri, med hensyn til kvoter, vedrørende om hvorvidt kvoter skal op eller ned. Der skulle have været en igangværende Inatsisartut-samling. Og op til det, så var det også bemærkelsesværdigt, at Hans Enoksen var tæt på Inuit Ataqatigiit. Men det virker også som om, at han på en måde også kommer tættere og tættere på Siumut. Det er lidt svært at sige, ifølge min mening. På nuværende tidspunkt, det er ikke til at sige. Det er helt afgørende om, hvor tæt han vil komme på Siumut med hensyn til fiskeriet og erhvervet. Så kæmper de om det erhvervsdrivende og fiskerne. Det at de holder med de mindre bemidlede minder meget om IA i deres spæde start. Og
nu, hvor der er, nu bruges det jo mere af EA med udgangspunkt i undersøgelser. Nadaraq henvender sig meget direkte til de mindre bemidlede og dem, der er hjemløse og dem, der er arbejdsløse og dem, der har det virkelig dårligt socialt. Om at de har meget brug for hjælp. Det er deres store mærkesager. Bruger Partiin Nadaraq de kvindelige og de mandlige kandidater godt? Det skal understreges, at valgdebatten har været meget fokuseret på Nuuk, og det er svært at følge med, hvad der sker i de andre byer, fordi det er minimalt. Så ifølge det, vi har kunnet se, kommer jo fra midt Grønland. Men det, jeg har lagt mærke til, er, at når der er i forbindelse med deres optræden, der giver deres formand meget tid i forhold til andre her under valgdebatten. Jeg kan måske sige afslutningsvis, at med hensyn til at sætte grænser eller kvoter i forbindelse med skridt, så står det der, hvem skal vi tro på? Med hensyn til for høje kvoter, skal vi tro på dem, der er veluddannede, altså biologerne, eller skal vi tro på grønlandske fiskere, som fisker ud på havet dagligt? Det er der, hvor folk skal bestemme om, hvem de skal tro på, dem eller dem. Så går vi videre til Siumut. Inunaq Petrusen. Ifølge HS Analyses undersøgelse går Siumut fremad. Hvad er det, der har gjort, siden det er kommet fremad? Da denne valgkamp blev udråbt, kunne man godt have fristet til at tro på, at det ville gå tilbage, fordi det er... Men det virker, som om det lykkedes på mange måder, på grund af de ting, som det gentager meget tydeligt angående de 4 søjler. Det gentager det gang på gang. Selvom Kim nogle gange glemmer den 4. søjle. Det kan også tages med som noget humoristisk. Men de mange løfter, dem er der nemlig også mange af. De lover mange ting. Konkrete ting, som folk kræver af dem. De har altid en evne til at argumentere for deres løfter og om, hvordan de vil finansiere dem. Og de har kunnet besvare på de spørgsmål, hvad angår, uanset om det drejer sig om fiskeriet eller råstofområdet. Det der spørgsmål er så, at råstofområdet, hvor der slet ikke er igangværende råstofaktiviteter. Men det, at der sættes fiskerikvote, det er noget, som folk skal have dannet deres mening om. Det blev en succes for Siumut. Det er ligesom, at man nu har glemt, hvad skyldes at vi skal til valg nu. Vi skal lige først understrege, at der fra sidste valg, så ligger det stadig på 7-8% i forhold til sidste valg, altså den valget der i 12. marts. Da koalitionen brast, så var der inden for kort tid, 14 dage, 3 uger, så mistede man meget, mistede Siumut jo meget for det brud, og der var nogen, der debatterede om, hvorfor det gik sådan. Så det er der igen, sådan som Siumut plejer at gøre. Folk har jo også lagt mærke til, at det, der skete i disse dage, som folk har været meget, og folk der stemmer på Siumut, været meget skuffede
Men nu kommer der andre emner, andre overskrifter på dagsordenen, og valgkampen er i gang, og så er det som om, at man er ved at glemme, hvorfor vi skal til valg nu. Det er sådan, at det der egentlig var årsagen til, at vi skal til valg nu, det er som om, at der er nogen, der er ved at glemme årsagen til valget. På den anden side er det heller ikke så mærkeligt, at der efter det, der skete med det forrige nattegørelse, at de har været i stand til at rejse sig så hurtigt igen. Det skyldes blandt andet ganske klart Kim Kielsen fremtræden. Han bruger metaforer. Han evner at bruge retorikken. Også sådan en sådan down to earth, eller en mand nede på gulvet snak. Han blev valgt af 393, som jeg husker det ved sidste valg. Måske kan han op på flere tusind, den her. Hvem kommer til at samarbejde efter valget? IA og Siumut kan selvfølgelig samarbejde alene, men hvis de ikke vil samarbejde, så bliver det nødt til at være mindst 3 partier, der samarbejder i en ny koalition. Og der er det måske nærmest, tænker på Siumut, så er det måske det nærmeste, at det er sut. På den måde kan de måske lige komme op over de 16 nødvendige mandater. Og Inuit Ataqatigiit og demokraterne. Regner du med, at de kan samarbejde videre? Men det ser ud til, at de ikke kan kun være de 2 partier sammen. Måske må man involvere partierne eller RAK i et sådan samarbejde. Det er de muligheder, som jeg kan se i øjeblikket. Ifølge de tal, vi kender i dag. Så der er 3 muligheder, som jeg nævner. Et parti kan ikke gøre det alene. Hvis vi går og ser Atassut, hvordan har I tænkt på Atassuts valgkamp? I forhold til demokraterne, synes jeg ikke, de har klaret sig så særlig godt. Jeg mener, at der er for meget uld i munden, når de snakker om deres valgtemaer. Først startede formand for Atassut med at tale om, at vi havde et godt samarbejde i Siumut og så videre. Og så, når han bliver spurgt om der er andre, han kan samarbejde med, så siger han, ja, det kan vi selvfølgelig sætte os ned og snakke om. Og hvis vi ser på de udmeldinger, der er kommet fra demokraterne, det sådan, og Atassut, så har de jo talt om som liberalisme, som liberale partier. Og det, man blandt andet siger, at jeres tankegang i den forbindelse omkring liberalisme og liberalt samfund ikke er tilstrækkelig. Ensprissystemet har man været inde på. Har vi hørt, at det forsvarer Atassut ikke. Og dem, der er til højre for Atassut, måske er jeg lidt til højre for Atassut. Jeg er måske mere liberalistisk, end Atassut giver udtryk for at være, og som vi kan høre, og som vi kan se. Måske skulle jeg gå lidt mere til den liberale side, til demokraterne. Vi kan jo også se på de meningsmålinger, vi kan se, at demokraterne vinder ind, og at Atassut bliver mindre og mindre.
har Atassut en klar politik omkring deres politiske virke i fremtiden. De har jo været meget tæt samarbejdet og været meget afhængige af Siumut gennem de sidste år. Og vi ved også, at når et stort parti arbejder med en lille parti, så er det ligesom, at de kvæler det mindre parti. Og derfor forsvinder deres budskaber, det lille partis budskaber, deres meldinger, og bliver på en eller anden måde en eller anden følge, en hale til det store parti. Man kan måske sige, at selvfølgelig har Atassut måske deres egen politik, men den forsvinder. Og det er for Atassut, er jeg sikker på, en meget vanskelig situation at sidde i. Vi talte om sidste gang, at det er vigtigt at have en stærk og synlig formand. Men Knud Kristiansen som formand for Atassut er jo på banen stort set hver dag i øjeblikket. Selvom han sådan lige var ved at snuble lidt undervejs i starten primært, så vidt jeg har bemærket, så er han blevet varmet op, og han er blevet mere klar i mailet. Sådan har jeg observeret det. Vi må også tænke på, at Atassuts formand havde også tog sin tid omkring det at blive formand for Atassut, da det blev aktuelt. Og under valgkampen sætter jeg et spørgsmålstegn ved, hvorvidt de har været forberedte nok. De har jo haft en hård tid, uden tvivl, med de ting, der hentede med i den forrige, den koalition, der rablede sammen. Lad os så sige, at der er nogen, der gerne vil samarbejde med Atassut, og hvem vil det så være? Man kan jo se på Sivert Gårdheim og Sten Lynge, de er også kandidater, men det er ligesom ikke rigtig ser noget til dem under valgkampen. Det er primært Knud Kristiansen, der er i front, og Gerhard Petersen bliver set under de vælgermøder, der har været, og Margrethe Kruse Jensen, og så Jacob Abel. Det er kun lige en lille inderkreds, der har været fremme på banen under valgkampen. Plus en mere, Pernille Kruse, som vi har set det på gang. Det er ligesom, at de forhenværende medlemmer, eller dem, der var medlemmer i Atassut, ligesom har været udelukket fra den valgkampsdebat, der har været. Jeg kan også sige til for, at vi, tror jeg, i går under valgkampen, det med forhold til Danmark, da spørgsmålet kom op, og det kom frem igen, at Atassut stadigvæk kører det der flag frem omkring som hørighed med Danmark. Måske skal vi lige også tilføje, at da valget blev udskrevet, hørte vi også, at Sten Lynge også var en del af det økonomiske roderi, der var nede i Naalakkersuisut. Måske derfor, man har holdt ham lidt tilbage. Måske har det noget med bilagsagerne. Lad os gå til demokraterne nu. Ifølge opinionsundersøgelsen, den sidste, er det ligesom, at demokraterne er gået frem. Jeg mener, man skal bemærke sig, at
at demokraterne har været stærke omkring og ikke været bange for at omkring deres fremtræden. De peger på de forskellige spørgsmål direkte og klart. Og vi ved også, at formanden for demokraterne har et godt samarbejde med andre partier. Og de ser også velforberedte ud, når man hører på den. Og hvis vi tænker på Jens B. Frederiksen og Palle Christiansens tid, så ved vi jo, at de også havde ordet deres magt. Og vi kan også se, når de fremtiden, at de kan mærke, at der er en voksende omfang opbakning bag deres politik, hvilket de selvfølgelig sætter pris på. Måske var der nogen, der ville for eksempel sådan holde sig tilbage omkring spørgsmålet om hjemløse, der ville holde sig tilbage. Men der er de også med i en direkte diskussion, der er nødvendig. Og det vil også have en konsekvens, en virkning på valgets resultat. Og vælgerne er jo også meget opmærksomme. Når de kommer så tydeligt frem, så er det ligesom også vælgerne kommer tydeligt frem. Nogle af dem synes, det er bare rigtig godt. Andre siger, nej, det er ikke den måde, vi ønsker at diskutere politik. Og der bliver en skillelinje mellem de to grupper i samfundet. Og vi kan vel også regne med, at demokraterne kommer til at spille en rolle på den vægtskål, der skal afgøre det nye naalakkersuisuts sammensætning. Hvis vi kigger på den situation, vi har i dag, omkring en styrkelse af den økonomiske udvikling, en styrkelse i det hele taget af økonomien, så må man på baggrund af realiteterne vil demokraterne, hvis de får et godt valg, er der ingen tvivl om, at de vil have en meget stærk stemme i den diskussion. Der bliver talt meget om samarbejde partierne tværs over partierne. Der er også et spørgsmål. Hvad med spørgsmål om uran? Om man siger nej til uran, eller er mere for en udvikling, også baseret på uranholdige stof. Og det er også en diskussion, der foregår rundt omkring i befolkningen. Vi kan høre, at om der er nogen, der holder sig lidt tilbage over for at afholde en folkeafstemning om spørgsmål. Siumut siger, at de på et enkelt tidspunkt vil gå tilbage til nul-tolerancen. Så Andreas Uldum, gør han en god figur som formand stadigvæk, mener I? Ja, det mener jeg kan sige. Og jeg mener også, at han har en god støtte i sit bagland. Der var en af kandidaterne for demokratisk, Chili Magnussen, som sagde noget, som ikke var helt passende, og det kan måske have en lille betydning. Og når vi går videre til Parti Inuit, så viser opinionsundersøgelsen, at det måske ikke får nogle mandater i Inatsisartut. Hvordan synes I, at Parti Inuit kører nu? Hvis vi kigger på de som partiet beskæftiger sig med, kan man dele dem op i 3. Første gruppe kan sige så mange. Det første gruppe bliver dem, der bliver valgt ind, og dem, der er potentiale.
Og gruppe 2, det er så dem, der søger koalitionspartnere, og tredje af dem, det er så dem, der bare ikke er så, går så meget op i, om hvorvidt det kom, om de søger samarbejdspartnere. Der er også nogle partier, der søger samarbejdspartnere, og der var for eksempel Parti Inuit, gik de meget op i sprogpolitikken. Men det er som om, at det emne under nærværende valgkamp, der har et parti, der er enig med dem. I Parti Inuits sprogpolitik. Kan Parti Inuit overleve i overmorgen? Der er stadigvæk tvivlere, og det er uvist, hvem tvivlerne vil stemme på. Der var også nogen, der tvivlede lidt på Parti Nadaraq, men de viste, at de kunne klare sig rigtig godt. Og med hensyn til sprogpolitikken, med hensyn til Parti Inuits sprogpolitik, er det ikke det, der har det været det primære. De går meget op i kultur, men der var ikke så meget kulturdebat under valgkampen, under nærværende valgkamp. Selvom det er en af Parti Inuits værdi. Ja. Vi går videre til Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigiit. HS Analyses opinionsundersøgelse. Ifølge den går Inuit Ataqatigiit tilbage. Hvad synes du kan skyldes? Der er flere, der har sagt, at det ikke vil, altså dem, der siger, at det ikke vil stemme på Inuit Ataqatigiit, siger, at det ikke vil stemme på dem på grund af progressiv beskatning. Og det bliver gentaget meget, selvom ja, det er progressiv beskatning, som man måske kan sige bliver misforstået. Da jeg havde økonomiundervisning i det Marfik, så Michael Rosing også, at der er stor misforståelse angående progressiv beskatning. Men siden sidste år sagde Inuit Ataqatigiit, at progressiv beskatning er det, som det ikke vil have i deres valgprogram. Og de gør det heller ikke, og det gjorde det heller ikke forrige gang. Fordi de har set, at de er i undertal, og har ikke fulgt op på det. Men de bliver mindet om det fra oppositionen. Også fordi de har jo haft det i en af deres mærkesager. Men der er nu gået 5 år, hvor progressiv beskatning ikke har været på dagsordenen. Det er heller ikke blevet understreget om, hvorvidt der skal være progressiv beskatning eller topskat. Om hvor man skal placere det. De uddannede bliver bange for dem og tænker, at de bliver ramt. Men det er ikke blevet... Der er ikke blevet nævnt nogen bestemte procentsat. Men jeg synes, at Inuit Ataqatigiit har jeg lagt mærke til, at det, der blev brugt sidste år ved valgkampen om ansvarlig finanspolitik og erhvervspolitik, det er ikke kommet helt væk fra i forhold til andre partier. De har ikke lovet for meget, og så den frækhed, som vi har set fra Kim Kielsens side med at lade os benytte os af vores farvand mere, så går Inuit Ataqatigiit meget op i ansvarlig erhvervspolitik for at få vores økonomi op at køre igen med hensyn til fremtiden.
Men da vi startede, snakkede vi om, at vælgerne har meget let ved at tilgive og blive forsonet, og med hensyn til langsigtede løsninger kan disse ligge meget langt væk fra manges vedkommende. Men faktuelle forhold er i dag set på, hvis vi ser på dem, så har mange vælgere ikke sådan meget, særlig meget lyst til at lytte til sådan meget regelrette politikere. Der var også meget fokus på Sara Olsvigs udtalelsespolitikken søndag. Utvivlsomt, ja. Hun sagde, at der stod, at hun påstod, at så fremt der bliver en folkeafstemning om uranudvinding, og uanset resultatet, så er Inuit Ataqatigiits politik, at de siger nej til uran. Sara Olsvig forsøgte at forklare sig ud af, at en eventuel folkeafstemning om uran og resultatet deraf, det vil hun respektere, men de spændede Grønlands Arbejdsgiverforening på og bragte det mod IA som noget, der fik det til at se meget tvivlende. Det er nok også en af de ting, IA er gået tilbage på i opinionsundersøgelsen. Så skal Inuit Ataqatigiit jo nu fortælle, hvad deres mening er, hvad deres politik er angående uran. Og som Inuits plejer at sige, eller siger, som Kim Kielsen, så bør de jo forklare sig, ligesom Kim Kielsen kort og kontant. Det, at Inuit Ataqatigiit forklarer meget længe, det kan være uforståeligt for folk. Det der med at samarbejde for at få etableret en koalition, så er det som om, at Inuit Ataqatigiit kan vise deres interesse for et samarbejde. Ikke kun, at det er et ord. For eksempel omkring uranspørgsmålet. Omkring ja eller nej til det spørgsmål. Men det er ligesom, at man fra Inuit Ataqatigiit prøver at finde et eller andet kompromis omkring det spørgsmål ved at lave en grænseværdi, og hertil og ikke længere skal vi gå. Men det er ligesom, at det der spørgsmål bliver hængende i luften. Hvordan vil du bedømme Sara Olsvigs karriere indtil nu som formand? Hun gør det stille og roligt. Selvfølgelig har hun sine udfald mod andre. Jeg ved heller ikke, hvor meget hvilken virkning det har. Selvfølgelig bruger Sara Olsvig også det med den økonomiske situation som krudt i sin valgkamp. Men hendes image, hun taler flot og på flere sprog, og har en fremtræden og en troværdig fremtræden. Og det er ligesom, at hun også har dæmpet sig lidt ned med hensyn til stemmeføring, og også har lært at sige tingene mere præcist og kort end tidligere. Nu har vi været igennem de partier, der stiller op til Inatsisartut. Så vi går videre til sidste runde af pausen i forbindelse med dansen af et nyt nalker. Hvor lang tid tror du, det vil tage at danne et nyt nalker-søge? Selvfølgelig er det et stort spørgsmål. Hvem der skal styre forhandlingerne, hvordan fordelingen bliver.
Men når man tænker på, at vi er så langt hen i året og på vej mod jul, så er der ingen tvivl om, at man føler et behov for at gøre noget ved de økonomiske problemer, som vi har, så hurtigt som muligt. Og det store underskud, som jeg har hørt om i dag. Og dem, der skal lede forhandlingerne, hvem det nu bliver, vil uden tvivl lægge vægt på, at man i ydest muligt omfang, hurtigst muligt, danner et nyt naalakkersuisut. Hvis IA nu bliver det største parti, så overtager de jo forhandlingsledelsen. Og hvis de ikke kan finde nogle samarbejdspartnere, hvad gør de så? Og jeg tror ikke, vi når dertil lige fra starten af. Det vil vise sig under forløbet. Hvis dette skulle være tilfældet, så kan der gå lang tid med at danne et naalakkersuisut. Og hvis de ikke lykkes med det, så må de jo gå videre fra det ene parti til det andet. Hvor kan vi mødes, og hvor kan vi samarbejde? For eksempel kan de gå til Siumut, hvis det er IA, der skal gøre det, og sige, jamen, hvor kan vi mødes, og hvor kan vi samarbejde? Men vi ved det ikke, men det kan ske. Og så kan det pludselig gå rigtig lang tid. Men tiden går. Vi skal jo til valg i overmorgen, og det er fredag, det er lønningsdag. Hvordan tror I, det kommer til at gå? Man kan måske tænke over, at det måske er ikke den bedste dag at vælge til et inatsaktivt-valg. Vi ved jo, hvilke problemer, der kan opstå på lønningsdage. Og måske kan det også have indvirkning på, hvor mange der går hen og sætter deres kryds. Så det er lidt betænkeligt omkring lige den dag, og hvilken påvirkning det vil have på stemmeprocenten. Mange siger, at vi har et af de vigtigste valg i nyere tid. Er det ikke korrekt? Ja, det kan man sagtens sige. Når man kigger på vores økonomiske situation, som er så dårlig, som den er i øjeblikket. Så derfor er der virkelig behov for et meget øredøvende behov for, at vi retter op på vores økonomiske situation og finder en vej frem. Fordi det er noget, der går ud over os alle sammen, alle borgerne i Grønland. Så hvordan vil det gå ud over os, hvis vælgerne tænker over den økonomiske situation? Hvordan vil det påvirke os? Så må de tage stilling og så stemme på de partier, hvor de mener, at deres muligheder bliver bedst tilgodeset. Vi siger tak til vores 3 gæster i aften. Tak fordi I kunne komme. Og vi fortsætter om lidt med en debat på dansk. Så vi ønsker jer en rigtig god aften herfra den grønlandske del. Hvad siger du? Hamburg.